Elof Fogh Nielsen har opfundet et hjem på hjul. Skal du have din taske med? Om få minutter skal vognen afleveres til en hjemløs i Aarhus. Jeg er lidt spændt på, fordi der har været lidt problemer med at finde ham, der skal have vognen. Og det har jeg ikke fået rede på, om han er der. Så jeg er vældig spændt. Jeg er nærmest en lille smule nervøs, hvordan det nu vil gå. Er vi klar? Ja, vi kører klar. Det er da helt flot. Ja. Elof er 76 år, han er pensioneret direktør og har, hvad han skal bruge. Jo. Og så er der lige det der med de hjemløse. Der var en artikel og i pressen om en, der døde i Horsens og en i Skagen. Og der slog det mig igen det for år tilbage her i hovedet om de hjemløse. At der skulle gøres et eller andet ved det. Og så var det, at jeg begyndte at forestille mig, hvad kunne man gøre, navnlig hvis manden også skal sove i vognen. I Odense er det nu 2 uger siden Elof forærede første vogn til en hjemløs. Han kommer jævnligt forbi for at se, hvordan det går med vognen og med Michael, der har fået den. Det er jo ikke godt. Nu røg det halve forbrug. Det er jo ikke godt. Jamen, når du taler med den, det er jo ualmindeligt søge mennesker at tale med. Jeg spørger jo ikke ind til, hvorfor. Fordi det vedkommer jo ikke mig, hvorfor de sidder der og fører den tilværelse. Men de er jo ikke uhøflige. Det er jo heller ikke dem, der laver ballade i gaden. De sidder der bare, og de er måske ikke det bedste billede for nogen. Og jeg kan også godt se, at nogen går en bue udenom. Om det er dårlig samvittighed, eller man ikke kan forstå det. Men den følelse kan vi jo alle sammen få. Har du tid at stå her i 5 minutter? Ja. Jeg venter bare på, at jeg er klar. Nu ligner der en, der trænger til at sove en time. Nej, det kommer lige rundt til. Nå. Hvad sidder I sådan og snakker om, når I sidder her? Ja, vi snakker om vind og vejr. Altså. Okay, det meste tid, men der vil vi godt nok snakke om den her det sidste stykke tid. Ja, det har vi. Ja, det har vi snakket meget om. Det kan godt være, at vi prøver på at snakke om noget andet, men det kører alligevel tilbage på den her. Ja. Okay, det er også mere eller mindre en lille sensation. Ja, absolut. Danmark, ja. Jamen, det er sgu trist, at der ikke er flere. Ja, der giver godt sådan ting. Ja. Elofs plan er at give i alt 10 vogne til hjemløse. Er det hjem, du har fået, synes du? Ja, det synes jeg da bestemt. Det kan godt betales som et hjem. Altså, hvad kan man kalde det? Transportabel bivak. Med indretning og det hele? Yes. Jamen, udtrykket, glæden, og møde ham igen og høre fortsat, hvor glad han er. Men det er da en kæmpe tilfredsstillelse. Og det nemmeste skub. Ja, det kan vi sige. I Aarhus er Elof på vej til varmestuen, hvor han for første gang skal møde den hjemløse, som skal bo i vogn nummer 2. Jeg aner intet om ham. Jeg håber, han er positiv. Det kan jeg ikke vide. Men jeg håber det. Det er derfor, jeg er alt for spændt på det. Ja. Det er ikke godt for systemet. Nej. 29, der er 25, ja. Hold her måske. Det ved jeg heller ikke, Peter. Privat område. Ja. Nej, slå katastrofeblinket til vi lige får... Ja. Kan det være der? Ja, det er lige. Der kan du godt køre ind. Ja, varestillen her. Ja, det er fint. Ja. Det er lidt spændende, det her. Meget. Meget. Ja, den kører meget let. Ja, den er lækker.
Den er ikke tung. Nej, den er let at køre med. Det må jeg da sige. Ja. Og det så dem, den fra Odense, den virkede ret tung. Der er et par kurve, Ja. og der er noget hovedpude, noget tæp og madras. Hvor skal jeg stå? Her. Flere nysgerrige sjæle og pressen er mødt op, men den hjemløse, som skal have vognen, er der ikke. De ved ikke, hvor han er lige nu, og det er jo fair nok. Så. Men jeg vil glæde mig, hvis du kan få fat i ham. Det skal jeg gøre. Og så prøv at spørge ham, hvordan han befinder sig med det. Fordi jeg synes, det er faktisk hyggeligt at have med dem at gøre. Hvordan har du det med det, møder ham? Ja, det kunne jeg godt have tænkt mig. I Odense har Michael mange planer for sit nye hjem. Og så eventuelt sætte et bilbatteri, så man kan gå ind og købe et billigt bilanlæg. Og så 2 højtaler, man lige kan sætte op ind i. Så har man også musik, og det kræver ikke så mange penge. Altså, et par 100 kroner eller 3, så Det kan du få så kan du spille musik i den der musik der. Altså. Michael, det var et godt juleønske. Ja, ikke? Lov til jul. At få sådan en gave, det ville da være godt. Jeg kan godt lide at se den enkelte modtage en ting. Det der med at lave et eller andet given beløb til en varmestue. Jamen, jeg ser jo ikke midlerne, hvordan de bliver brugt, og jeg er ikke med i det. Så det er ikke lige den stil, jeg bryder mig om. Det er jo spændende at være med i det selv. Jeg har nok ikke forventet, at det har krævet så meget arbejde, som det egentlig gør. Jeg har været tidligere op, må jeg sige. Det er jo også. Det kan der også være, der ikke er mere. Jeg har også været tidligere. Ja, jeg står på 6. Ja, det gør jeg også. Det gør jeg Jeg var så meget yngre. Jeg gik også i seng på 2. Nå, jeg gik i seng bare det 9. Efter skuffelsen i Aarhus har lagt sig, er der en anden hjemløs, der har fanget Ilufs opmærksomhed. Men jeg kan vide, hvad den unge mand, der sidder derhenne på jorden. Men jeg... For der kan jeg se, at han er ikke blevet vasket i dag. Ja, jeg vil jo nok have tegnet den på en lidt anden måde. Jeg har været i arkitektfirmaet. Nå, har du? Nå. Nå. Jeg vil nok have lavet lidt mere dobbeltkrum. Altså, du ryger vel ikke, vel? Jo. Må jeg få en? Ja, selvfølgelig må du det. Men du skal passe på størrelsen, fordi det skal jo være til at komme rundt. Jamen, jeg synes allerede, den er for stor. Jamen, det går ikke mindre. Du skal kunne strække dig. Han er arkitekt. Ham jeg står og tale med nu. Okay. Så det er gået helt galt. Jo. Han har fået... Ja, der er sgu mange triste Ja, skæbner der. det må man sige. Varmestuerne i Aarhus og i Odense har meddelt Iluf, at de alligevel ikke vil hjælpe med at finde flere hjemløse, der også kan få en vogn. Det er lidt af en skuffelse. Der er ligesom ikke medspil. Og hvis jeg skal rende og finde dem rundt omkring, så synes jeg, det er for anstrengende. Jeg havde regnet med, nogle af dem, som havde med dem at gøre i det daglige, selv kunne pege nogen ud, som de mente, kunne have glæde af sådan en vogn. Så nu må Iluf på egen hånd afsætte de 4 vogne, der allerede er sat i produktion. Og de 2, de er sat til side til David og Bent. Og så er der 2 frie. Og så må vi se, ellers finder jeg dem selv, og så stopper vi bare der. Og så kan vi sige, så blev det ikke lige det, jeg havde regnet med. Sådan er der så meget. Det kan vi ikke gøre noget ved.